Jeg synes, det er et meget spændende museum, og jeg synes, det er interessant selvfølgelig, at det er her i Bruxelles og ikke i en anden by i verden. Og det giver god mening, at det er i Bruxelles, fordi sådan som jeg har forstået det i hvert fald, mit kendskab til Magritte er, at han havde en meget tæt tilknytning til Bruxelles. Og det var her, at han tilbragte sådan den største eller vigtigste del af sit liv. Udover at være her som rejsejournalist, så har jeg også læst kunsthistorie og har interesseret mig meget for den surrealistiske bevægelse med André Breton og de forskellige. Og det var meget interessant for mig dengang at læse om Magrittes brud med hele den franske surrealistiske bevægelse. Og at han netop tog afsted fra Paris i vrede og bosatte sig igen i Bruxelles. Og jeg tror, at det her museum kan være med til ligesom at cementere, at Magritte er belgier, og ikke som der er mange, der måske tror, at han rent faktisk kommer fra et andet fransktalende sted. Og ligesom at jeg ofte har hørt, at der er mange store belgier, som bliver opfattet som franskmænd, så Magritte og i vist tilfælde også blevet det. Og jeg tror, at det er godt at få cementeret for Bruxelles, at han rent faktisk er fra Belgien. Incredible.